velkommen til den her video. Jeg sådan set bare gør introen kort her. I dag der skal jeg over i parken for at se pokalfinalen mellem FC Midtjylland og Brøndby. Det bliver fuldstændig fænomenalt. Det bliver så vanvittigt. Jeg var til galafest i går, og det stak helt af. Jeg var først hjem klokken 3:30 nat, og nu er klokken altså 8:30, og vi skal til ud mod Lufthavn, hvor jeg skal sammen med Jones over i Fælledparken her fra klokken 11. Og så skal vi bare holde en kæmpe, kæmpe stor fanfest sammen med FC Midtjylland. Tobias Møller og Drøjer for gutterne kommer også. Peter Trikowski kommer, Vips kommer, Lukas Kristoffersen kommer. Der kommer så mange freestyler og alle mulige halløjser. Men ved du hvad, nu skal vi altså bare ud i Lufthavnen, for jeg er fuldstændig flække. Og så kan jeg love jer for, at vi skal over og tylle bajer derovre. Og lave lidt også. Nu kommer Jones altså, og der er under en halv time til, vi skal flyve. Han er fuldstændig ristet. Prøv lige at se ham, han går lige der. Nej. Han går som slinger, han går slinger. Hej Jones. Nu er vi altså i gang med bortflyet. Hvad så Jones? Ja, fuck det, vi skal bare have bajerne. Jones han er så fuld, og der er et ordentligt Norwegian fly, som der virkelig larmer. Og der er begyndt at regne lidt. Så er det kraftsus med katten, men jeg ved, når vi kommer op i luften nu, og det er fuldstændig sygt i hovedet. Alkoholen fra i går, den er bare ved at komme op igen. Hold kæft, der er Aalborg sgu da. Det er decideret bistand. Den er froderen. Det her, det er simpelthen utroligt. Jones han sover hele tiden, altså. Det er 24-7, han sidder bare og sover. Så er vi altså ankommet, og Jones han glemte sgu sin taske derinde efter, vi lige var gået ud og flyet, så nu må han ind og hente den igen. Det er simpelthen det dummeste, jeg nogensinde har set. Vi er nogle af de allerførste, der kom ud af flyet faktisk. Og nu skal han så ind igennem alle de mennesker, som er der. Jamen for helvede, man. De er jo på vej ud af flyet. Jamen det er åndssvagt. Jeg er så træt. Det er sygt. Ja! Det bremner med rotter her, altså det er fuldstændig vanvittige scener, der udspiller sig. Det er fuldstændig sygt i hovedet. Og Drøjer han får fuldstændig tæske på banen. Han ligger og græder som sådan en lille ja, rottehund. Jeg ved snakke, hvad han er for. Husk at subscribe. Hej. Hallo, han går og larmer for sygt over bagved, men som sagt, ja, ikke som sagt, men som I kan se, så er der mange mennesker her rundt omkring, så det er mega fedt og pisse god stemning, og nu skal vi snart se kamp. Ja, og Drøjer han ligger græs som stadig som sådan en våd hud. Hold kæft, det tøs bakke. Det ryster jorden, når Drøjer han smider sig. Det er sygt, ja. Det er sygt. Store rotte. Jeg vil gerne sige tak til min mor derude og min far også. Sådan der, det er altså bare nogle fantastiske gutter. Hæft, der er god stemning her. Solo Brothers kommer snart på Peru. Nu er klokken altså blevet 14:30, og vi er stadig her i fanzonen. Det er pis regner. Og vi gemmer os lidt her, det gør vi da i hvert fald. Så hvis det er en anden gang, så skal I altid prøve i fanzonen, der kan I finde os her ved Ulveshoppen her i Ulveshoppen her i Midtjylland. Det er rigtigt, og vi har lige spist en kæmpe stor durum, så skisækken den er godt og grundigt fyldt. Ja. Men lige om lidt, der spiller Italio Brothers altså, og jeg glæder mig som et lille barn. God musik. Og derefter, så skal vi altså over i parken, og der kommer han, Tommy. Prøv lige film over manden. Det er manden ham selv. Er du klar, Tommy? Fuldstændig. Så er fuldstændig. Kæmpe rotte. Brian! Victory over Brøndby tonight. Midtjylland and the chances that Brøndby is gonna win tonight are as big as that the sun is coming out right now. So Midtjylland, er vi klar til en sejr efter? Put your hands up! Make some noise! Brian! Let's go back! Brian! Let's go, man! Okay. I was Brian! Hey! Brian! Okay. Brian! We're back to where we came from! Så er vi altså ved at tømme fanzonen her, og det var en fantastisk koncert med Italio Brothers. Det ser da nok en gang fantastisk ud. Ej, det er fandme bare break, bro. Der er sgu det er fandme midt i ydre land. Jones, prøv lige vise et lille trick, du kan kappe. Må vi se? Nummer 1. Opdatering. Det er simpelthen, at vi står ude foran nu. Vi er ved at finde vores indgang. Det var lidt forvirring omkring det. Vi er max presset. Lige præcis, hvad du skal sige. Alle ender. Alle ender. Både vi skal tease, og vi skal ja, dit og dat. Og især Jones, han skal rotteskide. Ja. Føj, det er ulækkert. Så er vi altså kommet ind i parken. Prøv lige at se alle de mennesker. Det er hjerteligt indtil videre. Der er stadig en halv time til kampen starter. En halv time. Det er sygt. Det er fedt, da jeg aldrig har set Brøndby spille før, og jeg glæder mig utrolig meget. Jeg hørte Henrik Vildberg, nemlig, og han er også ret god til fodbold. Rotte far! Ja, vi skal lige have oddset på Midtjylland. Ja, vi går ikke og smider penge på det. Ja, vi skal lige se, hvad det giver i hvert fald. Okay. Sammen dyrker vi drømmen. Ja da. Du laver ikke andet end at spise, du får dårlig mave. Åh, men det er jo sygt. Det
ikke se noget. Ja, ja. Nå? Der kan du ikke se noget. Ja, ja, det bliver en god kamp. Ja, ja. Vi burde sig i parken. Det bliver vanvittigt det her. Kom så Midtjylland. Midtjylland-fan bag mig. Det er hjernedødt det her, mand. Hold kæft, der er så god stemning. Det er sygt. Kampen er lige startet. En lille opdatering, ved du hvad, de spillede 1-1 i ordinær spilletid, og nu er der altså simpelthen lige en lille pause, inden det så går i gang igen om lidt. Der er altså for længe spilletid. Det er første gang nogensinde i mit liv, jeg skal se det. Det bliver vanvittigt. Og det er som om, at alle vagterne, de bare har omringet banen, for de ved, det er ikke nu, der godt kan komme ballade. Og pusten er høj. Pusten er høj, ja. Hvad? Det gør ikke nogen mening. Det er sygt, det der. Ja, det er nøje. Der er altså gået 90 minutter indtil videre, og nu skal der spilles en halv time mere. Pæst, mand. Det er sindssygt. Jeg er så bange. Så er der gået 114 minutter, og der står stadig 1-1. Jamen, det er så spændende. Hold kæft, jeg er bare bange for, at Brøndby de scorer. Men ej, det er Midtjylland. Nej. Folk rejser sig op. Det er sygt. Pistan! Hvis der stadig står 1-1 om 6 minutter, og kampen bliver fløjtet af, så er der altså straffesparkskonkurrence. Straffesparkskonkurrence. Det bliver vildt, mand. Men ja, kom nu Midtjylland. Både dig og mig, der har set straffesparkskonkurrence live. Der er ingen af os her, der har set straffesparkskonkurrence før live. Det er sindssygt. Det her, det er så vanvittigt. Så vanvittigt. Det er straffesparkskonkurrence. Jamen, ved du hvad, nu venter vi bare til straffesparkskonkurrence. Og vi håber så meget, at det er derovre, så vi kan få en lækker super. Ja, lige hernede. Ja. Det kunne være så fedt, hvis det var der, det var. Og ikke nede i den anden ende. Jeg har 7% strøm tilbage, så jeg slutter bare lige herfra nu. Jeg vil løbe! Så ser vi, om han scorer. Hvis Midtjylland scorer nu, så er de vundet, så er de fucking vundet. Men hvis de brænder, så skal de ud i 6. straffespark. Det er sindssygt. Sidste spark! Hvad sker der? Kom nu! Nej. Boo! Yeah!
er vi altså kommet hjem igen, og jeg glemte fuldstændig at tage en afslutning, men det var den mest vanvittige, fænomenale, sindssyge hoved, crazy, daisy fodboldkamp nogensinde. Der var slåskamp, der blev kastet med romerlys, politiet, de måtte simpelthen lige storme tribunen eller sådan noget, så Brøndby's fans løb væk. Det var bare så vanvittigt. Først ind i de ordinære spilletid, og heller ikke nogen mål i den forlængede spilletid, og så scorer Midtjylland og vinder i det 10. straffespark. Det er jo så vanvittigt, som noget overhovedet nogensinde kan være. Jeg tror, eller indtil videre i hele mit liv, der har det her været den mest syge hovedkamp kamp, og mest spændende kamp også for den sags skyld. Ved du hvad, nu vil jeg faktisk bare til at slutte af herfra, så tusind tak, fordi du gør så med. Det har en været fornøjelse. Hvis du godt kunne lide at se den her video, så skynd dig lige at fyre et kæmpe stort like, og så kunne det også være fedt, hvis du nede i kommentarfeltet gad at skrive, hvem du ental holder med i Superligaen. Er det AB? Er det FCK? Eller er det måske Brøndby? Ja, ingen ved det. Bare fyr det andet i kommentarfeltet. Ellers ses vi altså bare i min næste video. Hej, hej, hej.